Hvad er det? Det er en ring. Men du må kun få den, hvis du vil gifte dig med mig. Åh, Gud! Åh, Gud! Det var min kone, der kørte bilen. Hvis vi på nogen måde kan hjælpe dig, så... Det er Cecilie. Hej. Joachim, jeg... Lad være. Gå nu for fanden. Cecilie. Vil du ikke komme herind og holde om mig? Hej. Jeg er bange for, at jeg er blevet meget forelsket i dig. Kom du fra os? Hvorfor gør du det her? Hvad fanden, hvor langt har du løjet? Hvad? Så tager du og snakker med hende, så er det dig, der hjælper hende. Og hvad så nu?